Goddag. Goddag. Godmorgen. Hvad så? Du er funky i dag. Hej. Hej. Hola. Jeg kan ikke sige noget. En vælter. Vi har fået købt ind til et nyt nummer. Det kræver selvfølgelig knoppers. Vi har allerede pakket den ene op og fået den. Somewhat en eller anden billig whisky. Billig bajer. Og selvfølgelig energidrikke. Masser af dem til mig. Det er det, vi skal lave inden en uge, cirka. Yes. Så der var kun kvist. Satan, mand. Ej, det er godt, det her. Hvad så? Hvad så, børn? Folk, der laver psykopatmusik. Hallo, skal vi ikke give i gang med at lave noget musik? Ja. Ellers får vi ingen penge. Kan vi sgu ikke helt Ja, så er der noget, hvad det skulle ikke være. Der er lækre damer, der booty shaker. Det her, det er vores... Det var bollerum. Ja, living quarters. vi kan godt kalde det bollerum, men det er i hvert fald her, hvor... Og til at blive ubehageligt ved nattetid. Ja, jeg ligger og stønner om morgenen. Hvad gør du? Stønner om morgenen. Filmer vi nu? Der er ikke så meget at gøre, for helvede. Jeg drikker bukser, hører. Det havde jeg nok. Yeah, man, ansat den. COB, han påstår, at han drukket sig for stiv til at skrive tekster. Jeg vil feste! Hvad for brand du kørte, Alex Syd, det er? Du vil uheld, så nylonstrømper på. Ja, et uheld, ikke? Det er bare der, hvor man drikker. Satan! Hvor satan! Skal være så pisse fuld. Ja, det bliver fuld TV. Jeg skal nok råbe højere. Men hvorfor tog du bukserne af, Martin, egentlig? Det er meget behageligt. Nej. Nu har jeg en øl her i backup. Bare opfør dig. Ja, det er en ommer. Du har også fået bandana. Mere af det der. Wow, fuck. Jeg skider. Nej, jeg falder. Fuck. Hallo, bliv lidt stivere, mand. Hey, stræk væk nok. Du kan pege på med et kamera, men Hvis du ikke Fuck ja, mand. Hvis du ikke drikker, er du ikke min ven. Hvis du ikke drikker, er du ikke min ven. Hvis du ikke drikker, er du ikke min ven. Så lidt dit glas og fylde op. Det er ikke et glas, det er en flaske. Hey, er det min dyne, du pakker den i? Nej. Nå. Yes, mand. Prøv lige at tjekke det her kunstværk. Lockman, han har lavet bræk. Jeg er geni, er jeg. Kan vi få det på normal lys, nu ser vi lige. Ej, det bliver også sort. Okay. Læg mærke til, det er nogle fine fliser normalt, ikke? Så bliver det til det her. Jeg selv er geni, det synes jeg. Det er en genistreg af en brækklat, det her. Fuck, hvor er den stor. Se. Der er noget, der hedder potaske. Vi har fundet en kogebog med potaske. Det tror jeg ikke, vi skal bruge. Så vi har æg, vi har mælk, vi har pander. Sådan. Så har vi lavet os en pandekageopskrift. Den er pissehammer god, den her. Skal vi se her. Hvordan zoomer vi ind på det her. Yes. 800 gram mel, 4 teske sukker, 1 teske salt, 12 æg, 16 dl mælk, 12 tår øl. Og det bliver så anstaltens pandekager. Mums!
seng, ikke? Den der kasse, ikke engang tom. Vi har lavet forsøgt det halvvejs. Den er pisse næsten tom! Og vi taler... Tømmer resten af det her, det er... Senere! De svin!